Netop nu er det der ankommet til årets håndværker 2021. Det er første dag. Lad os komme over og se, hvem der ankommer. Hej Lene, og velkommen til. Tak skal du have. Tak skal du have. Ej, hvor er der god stemning her allerede. Det er jo helt vildt. Ja, vi kan se, der er allerede kommet partybus og fuld fart. Ej, de har det sjovt derovre. Det bliver en god aften. Du skal være vært. Begge aftener. Glæder du dig? Helt vildt. Altså, helt vildt. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig til at opleve stemningen derinde. Jeg glæder mig til at være med til at uddele alle de her statuetter og møde en masse mennesker. Men det kan jeg se, det bliver ikke noget problem. Nej. Og har du noget, du skal spørge håndværkerne om? Ja, jeg har to ting, jeg skal finde ud af. Men det får du ikke at vide nu. Du må vente. Jamen, kom indenfor. Vi ses. Tak. Hej og velkommen her til Den Røde Løber. Og lad mig lige høre, hvor er det, I er fra? Vi er fra Frederikshavn af KD Tagrenovering. Og det er jo ret lang tur. Har I været i Limousin hele vejen? Nej, det har vi godt nok ikke. Det er bare lige en times tid. Men vi tog ned i går bare lige før at være frisk til i dag. Så. Er det første gang, I er herinde? Jeg har været her sammen med en gammel mester jo før, så ja. Men for os selv, så er det første gang. Første gang som selvstændig. Ja. Spændende. Så I må have en rigtig hyggelig aften derinde. Vi ses inde på scenen om lidt. Goddag, Jesper. Velkommen hertil. Ja, tak for det. Tak fordi vi må komme og vi må deltage. Og vi er glade for det her. Og vi er jo rigtig glade, fordi det er jo to priser, vi skulle være med til i år. Til ja, det er det. Det er både brolæggerne og kloakmesterne. Lige præcis. Det er jo rigtig godt. Og i morgen der har du en messe. Du har vist også allerede været i dag. Ja. Nej, i morgen er det. Er det i morgen? I morgen og i overmorgen har vi en messe, kloakmesse, på Rørcenterdagene. I Tostrup. Ja. Og I skal ind og have en hyggelig aften med brolægger og klokmester i aften. Jamen, det glæder vi os til. Vi ses derinde. Det er i orden. Vel, tak. Hej. Hej, Benjamin. Siler. Ja. Siler Gulvantreprise. Ja, det er rigtigt. Gulvslibning. Hvad var det for en fin pige, du havde med dig i dag? Det var Charlotte jo. Det var Charlotte, som har kørt dig hertil. Ja, hun har kørt mig hertil, ikke? Vi skal ind og fejre det gode håndværk. Lige præcis. Du har jo prøvet både at være finalist og vinde også til. Ja, jeg har vundet et par gange, ikke? Så har jeg været nomineret i 9 år. Det er 9 år nu. Det er jo meget, meget flot. Så, ja. Så vi skal ind og have en rigtig god fest. Ja, vi skal ind og fejre drengene, ikke? Det er jo dem, der står for det gode håndværk, ikke? Og det er jo vores 10-års jubilæum. Det er 10. gang, vi skal fejre det derinde. Ja, ja. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Har I noget specielt med i lommerne? Nej, det har vi ikke. Vores gode humør, ikke? Ej, det er godt. Ja, jeg glæder mig. Vi ses derinde. Tak, det gør vi. Hej, hej så. Hvem er det, jeg skal tale med her, mester? Kenneth. Kenneth kommer ud. Han kommer ud lige om lidt. Det er Møller ud med folk. Hej, Kenneth. Godt at se dig. Velkommen til. Tak, tak. Meget spændende i år. Ja. Dejligt at være finalist. Det glæder mig til. Er det første gang, du er finalist? Ja, det er det. Det er det. Og det er hvilken kategori? Jamen, det er årets tømrer. 5-9 ansatte. 15 ansatte. Det er også en stor portion. Ja, det folk at holde styr på. Der er lidt at holde styr på, ja. Der er nok at se til. Og I har kommet en sindssygt lækker hummer. Ja. Vi synes, at nu til sådan en fin show der, så skal vi da holde stilen, ikke? Og så komme ind ordentligt. Ja, selvfølgelig. Okay. Lad os komme ind og få en hyggelig aften derinde. Velkommen til. Tak skal du have. Og velkommen til, jeg får Ja, tak. Jo, tak. Er det første år, du er finalist, mener du? Det er anden år i træk. Det er anden år i træk, ja. Rigtigt, det var også sidste år. Det var, ja. Nu er vi inde i salen langt om længe. Nu er det ved at være nu, tænker jeg. En god aften og god stemning og en masse glade håndværkere, tænker jeg. Så det er, ja. Præcis, vi skal ind og fejre branchen. Og du ankommer en meget, meget festlig stil. Det gør vi i hvert fald. Vi har valgt en lidt eksklusiv stil i dag, så familie og venner er med, så det bliver en rigtig god aften, tror jeg. Dejligt. Kom ind og hygge jer. Tak skal du have. Velkommen, Per. Velkommen hertil. Jo, tak. Det er jo tredje gang nu. Ja, det er det. Skal du hjem med statuen for tredje gang træk? Jeg håber, men der er ikke noget, der er givet, så jeg håber det bedste, selvfølgelig. Det er rigtigt. Flot ankomst. Blomster det hele. Ja, tak for det. Sådan er det. Ja, vi glæder os. Vi savnede det jo sidste år, så. Men det var hyggeligt at komme ud og møde dig privat. Ja, det var det. Og vi havde en fest hjemme i haven, så det var godt. Det var godt. Ja. Vi glæder os. Hygge jer i aften. Tak for det.
Hej Samuel, og velkommen til. Tak skal du have. Godt at se dig igen. Alt for længe siden. Og vi ses i morgen igen også. Det må man sige. Med malerne. Ja. Og det er jo guldmanden her. Det er guldmanden. Pænt goddag. Er I klar i dag? Vi er klar. Vi vinder i år. Vi vinder i år. Ved du hvad, jeg vil bare ønske jer held og lykke. Velkommen til. Halløj, halløj. Halløj, så. Hej, Lars. Velkommen til. Tak skal du have. Det er partybus. Det er en partybus, ja. Og en ny stil. Jeg har ikke taget tøjet af, siden min datter blev konfirmeret lørdag, så det må man vel sige. Ja, ja, med lækker fyr. Velkommen til. Kom ind, var. Tak skal du have. Tak skal du have. Hej, hej. Hej, Christina, og velkommen til igen. God aften, må man jo sige pænt. Ja, hvor er det dejligt at være her. Og det er jo nu, vi kan være sammen igen. Præcis, det er jo halvandet år siden faktisk, vi har gjort det rigtigt, tænker jeg. Og det er fedt væring. Det er godt timet, vil jeg sige. Det må man sige. Ja. Arbejdsmiljøet. Arbejdsmiljøet igen. Masser af fokus. Vi har hørt, at de har været rigtig dygtige i år, så vi kan se, at det virker. Det har en effekt, og det er jo derfor, vi gør det igen i år. Lige præcis. Ja. Så jeg glæder mig til at se jer på scenen. Ja, det gør jeg også. Velkommen til en vinder. Præcis. Vi er så spændte på, hvem det bliver. Velkommen. God aften. Vi ses i lige måde. Velkommen til. Tak for det. Er det René? Ja, mester, han er lige gået på toilettet. Mester er lige gået på toilettet? Ja, men... Ej, ved du hvad, så får du æren. Du er mesteren nu. Ja, det er jeg så. Har I hygget jer? Det har vi. Og glæder jer. Vi har haft en god tur herind, og et godt sammenhold, vi har. Ja, det kan jeg se. Ja, jeg elsker. Lindrebøg. Lindrebøg! Det er min dreng. Ja, det kan man sige. Kom ind og hyg jer. Vi skal have en rigtig hygg. Rigtig hyggelig aften. Lindrebøg. Kom herhen, Martin. Velkommen til. Ja, tak. Så lykkes det. Jeg prøvede det fantastisk her. Vældig stemning, ikke? Ja. Og jeg var jo med sidste år, hvor det var corona og online. Ja. Prøv at høre det her, det slår alt. Ja, men bare vent til du kommer indenfor. Ja, du har jo ikke oplevet det endnu. Vi glæder os simpelthen så meget til, at Brynje Sikkerhedssko kan være med til at hylde de her håndværkere og hæppe på dem hele aften. Det bliver det vildeste. Jeg kan fortælle jer, der sker så meget i aften. Fantastisk. Og det bliver så vildt. Det er vores 10 års jubilæum. Det er 10. gang, vi har overholdt det. Og det er super fedt, og man kan bare se, hvordan folk kommer væltende ind. Og det er tirsdag, og alligevel er vi så mange mennesker, ikke? For det har folk at bruge for det her. Og det går godt i vores branche i øjeblikket. Det skal vi også have lov til at fejre. Lige præcis. Så vi glæder os. Rigtig meget. Ha' en god aften. Vi ses lige derinde. Det gør vi. Hej. Det er godt, hej. Der kommer endnu en mester. Tak skal du have. Du har jo vundet, er det 3 gange i træk, du har fået? Ja, 3 indtil videre. Vi håber på 4. Ja, og I er ankommet her i en meget, meget flot partybus. Vi har fundet en meget gammel bus at køre os i. Den har været rigtig hyggelig. Og man kan høre det. We are the champions. Send bare dine folk med herned. Kom udenfor. Ja, det håber vi håber på, at vi igen er så heldige at rende med sejren. Det kan være. Jeg ved det ikke. Vi må se, hvad Jorden siger. Vi glæder os. Men det er meget flot. Så vi skynd jer ind. Tak for, at vi må være her. Og tak for, at I kommer. Er det maleren? Hvor der fik på et må jeg skubbe? Nu gør jeg det, jeg lige åbner hertil. Velkommen til. Mange tak. Kom videre. Tak. Tak for det. Og glæder jeg. Ja, meget. Rigtig meget. Og hvem er det, vi har her? Jeg skal lige... AB Tagdækning og Mads. AB Tagdækning her. AB Tagdækning. Det var dig, Mads. Jeg var lige i tvivl ganske kort. Jo, den er god. I skal op i sofaen, er der noget? Ja, yeah, det skal vi. Fantastisk. Det bliver rigtig hyggeligt. Det er meget, meget centralt. Yeah. Vi har valgt de gode pladser, ikke? Fordi vi har glædet os til det her event i lang tid nu. Og jeg ved, du har mange følgere på Insta. Det har jeg, ja. Hvorfor har du lige fordelt signalet? Jeg skal nok sørge for at dele det. Så vi kan få rigtig mange gang i den. Og kom ind for at hygge jer. Jo, tak. Velkommen til. Ja, tak. Tak for det. Jeg skal lige have Brian med ud. Pas på hovedet. Ja, tak. Det er for sent. Så kommer Brian. Hej Peter. Hej da. Og tak for sidst. Det var hyggeligt. Ja, det var så. Jeg var ude og aflevere statuen fra sidste år. Ja. Nu er jeg klar igen. Ja, det kan jeg tro. Skal du have den en gang til? Det håber vi. Vi kæmper for det hver gang i hvert fald. Så
Så det, det. Og I har fundet et spændende køretøj, en hyggelig bus. Ja. Vi prøver noget andet end den lyserøde limousine. Vi var lidt for mange i år, så nu prøver vi noget andet. Så mega fed køretur det. Ah, det er godt at høre. Vi er klar til jer. Yes. Ja, men lad os komme ind og hygge os. Tak. Tak. God fest. Tak. Det var det fantastisk. Helt over fra Sønderjylland. Goddag. Pænt, goddag. Og tak for sidst. Jeg var jo nede og havde en hyggelig middag med jer, da jeg måtte aflevere statuen, fordi vi ikke kunne holde det herinde. Nu er vi her. Endelig. Og i amerikanerbiler i dag. Hvad? Og i amerikanerbiler i dag. Ja. Skal prøve noget nyt, jo. Skal prøve noget nyt? Ja. Og også en røde der. Så. Resten af sjakket med det også. Jamen, ved du hvad? Vi skal bare ind og have en god fest. Ja. Vi ses derinde. Det gør vi. Hygge jer. Jesper, goddag Jesper. Velkommen hertil. Tak skal du have. Og det er Porsche og lang bil og det hele. Ved du hvad, min søn han er med i år jo, så han elsker Porsche, så det skulle være Porsche. Og det er den eneste Porsche i Danmark. Og de har vældig skrevet det til mig i går rigtig længe, og nu er de med herinde og oplevet det. Min datter, hun har spurgt de sidste mange år om ikke, hvornår hun måtte komme med ind. Og så sagde jeg, jamen så skulle det være i år. Ja, selvfølgelig. Fordi kom 10 ind. 10 års jubilæum. Ja, og Thorsens Havservice har tidligere vundet. Ja, det har vi. Nu satser vi på, at vi går med det igen. Lad os se, om det håber på det. Rigtig, rigtig glædelig aften til jer alle tak sammen. Tak skal du have. I lige måde. Vi kommer ind i bussen. Sådan skal det være. Party, party. Ja, ved du hvad, vi rejser lige indenfor. Vi går lige den anden vej ind. Hej igen, og rigtig hjertelig tillykke sidste år igen. Tak skal du have. Så er vi her langt om længe, nu kan du komme ind i talen og opleve det. Ja, det venter vi på. Det er det, vi er glade for. Det er vi glade for. Vi blev lidt løsløse sidste år, ikke? Så. Ja. Men vi skal ind og have en rigtig hyggelig aften i aften. Ja, det skal vi. Det skal og I er bare klar, det er en fed partybus. Ja tak. Nu har vi, hvis vi blev nomineret, så havde jeg lovet en partybus. Nej, for hvad er fantastisk. Så må jeg jo holde, hvad jeg lover, jo. Så det er god stil, jo. Så. Lad os se derinde. Ja. Rigtig hyggelig aften til jer alle sammen. Tak. Se, i baggrunden her, der kommer Jesper, eller Martin Jespersen. Og jeg ved ikke, om han bor i Genovic, men det kan jo godt være. Det er jo jer, der kommer fra Genovic. Ja. Jamen, det er det. Og vi er kommet med hele holdet i dag, som sidder og arbejder med håndværk og løsninger. Så vi glæder os rigtig meget til at både møde jer og alle vores kunder. Jamen, og de er jo kommet i limousiner, i partybusser og i et væk. Så lad os komme ind for at se og have en hyggelig aften. Tak. Velkommen til. Tak. Jeg har sådan en årets lærling med til dig. Ja, men jeg skal være årets lærling næste år, kan jeg da godt se. Hvad har du gjort? Du har overskåret hele vejen igennem. Tillykke for sidste år. Jo, tak. Det er jo et flot team, du kommer ind. Stine med her. Yes. To søde piger. Ja. Og er det kammeraten. En ny lærling? Nej, det er vores nye kollega. Hvordan var det at vinde sidste år? Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide. Det var rigtig fedt. Det var virkelig en stor oplevelse. Og jeg ved, året forinden, der var du jo også finalist. Vandt ikke. Nej. Så nu kom den så. Ja. Jamen, ved du hvad? Kom indenfor. Hyg dig. Lad os have en god aften. Så er de sidste folk ved at komme ind i salen, og så skal vi egentlig bare i gang med den første dag her til årets håndværker 2021. Rigtig hjertelig velkommen. Hygge jer. Det er vores 10-års jubilæumsdag.